Goddag Helle, og velkommen til præsentationen. I min gruppe så har vi så valgt at opdele det, sådan at mig og Mathias vi stod for den første del her, for at fremlægge det, mens at de andre de har den sidste del. Så ja, og så har vi så selvfølgelig alle sammen individuelt hver især valgt vores svære stykke og vores gode stykke eller fede stykke i teksten her. Så ja, jeg starter bare ud. Første spørgsmål det var, hvad gør Aeneas ved grottens åbning for at komme videre? Han vælger så at slagte det her lam her med sin klinge til Eumenidernes moder og til hendes vældige søster. Så man kan jo sige, at der er det her dudes ved, at han ligesom skal ofre noget for at kunne komme videre i processen. Så ja, altså det han kan komme ind, det er basically det han får af den her ofring her. Så ja, spørgsmål 2. Så skulle vi så finde de her teksthenvisninger, og så skulle vi kommentere på den. Hvordan beskrives Aeneas? Han bliver her beskrevet som modig i det her tekststykke her. Nu Aeneas, nu fordres der mod og styrke i hjertet. Så ja, det virker sådan rimelig klart. Det er som om, at der nærmest er sådan et adrenalinkick, som gør ham sådan lidt usårlig og modig og meget sådan helteagtig. Så ja, hvordan er Hekate? Der er den her formel her, basically, som viser, at Hekaton kommer. Der står, lød der en brølen i jorden, på bjerget stigede af skovens åse, der hørtes en glammen af hylende hund i mørket. Hekate kom. Så ja, der ved man ligesom, at hun kommer i den her formel her. Og hvordan er dødsrigets indgang beskrevet? Den er sådan set ligesom man nok kunne forvente ved ordet dødsrige, beskrevet sådan meget dystert, og det virker sådan til at være sådan lidt et farligt sted, og i hvert fald ikke et sted, man har lyst til at være hen. Der står foran portalen til Orkus i selve indgangsalen, ejer sorg sit bo og samvittighedskvaler, der bor tæring og kraft og alderdommens glædesforladthed, frygt og til ondt, forledende sult og fornedrende armod og gruppeopvækkende væsener, og også døden og møen. Der bor søvnen, bruger til døden, og sindets befængte fryd, og ved tærsklen af krigen, der spreder død omkring sig. Så ja, det virker sådan set rimelig dystert, og det er sådan set en beskrivelse, som man kunne forvente. Hvordan er Charon, eller jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtale Charon, går jeg ud fra. Der står om ham, sat til at bevogte færge på flodens bølger af Charon, gruppeopvækkende skiden med udplejede stridende, gråskæg ned over hagen og brystet, og brand i de stirrende øjne. Smudsigt dingle hans kappe omkring ham, fra knuden på skulderen. Så ja, man kan nærmest forestille sig sådan en zombie nærmest, altså sådan lidt noget, der i hvert fald er i live, men i hvert fald ser sådan lidt dødt ud, og altså det der med, at han er uplejet, og det der stridende skæg, der ja, som i øvrigt er gråt, så man kunne godt forestille sig, at han ser rimelig gammel ud. Spørgsmål 1. Hvorfor flokkes så mange skygger om Charons båd, da de sejler ud i den? Det er fordi, at Charon er ligesom den her færgemand nede i dødsriget, så han skal ligesom bringe de her døde menneskers sjæl hen over den her flod, så det er ligesom alle de døde sjæl, som kommer med på den her færgetur, når at han skal bringe de her døde sjæl hen til havets. Så ja, og så har vi her de 2 stykker. Jeg har faktisk 3, fordi jeg kunne godt lide det der stykke der med den der formel der. Altså jeg ved ikke hvorfor, men jeg har i hvert fald en eller anden ting med de der formler. Jeg synes i hvert fald, det er sådan en rimelig kreativ måde at sådan præsentere en person på. Så ja, men så havde jeg i hvert fald også det her citat her, hvor at, der bliver beskrevet dødsriget, fordi jeg tænker, at det er sådan, det er bare mega godt beskrevet, synes jeg egentlig, sådan, altså helt ærligt, sådan, det beskriver sådan mega godt sådan alle de ting, man forbinder med dødsriget, sådan, altså forledende sult og sådan, altså forskellige væsener, sådan, og søvn og så videre. Så ja, det synes jeg i hvert fald var rimelig godt, og det var i hvert fald mit gode tekststykke. Så ja, og så den svære, den valgte jeg så, fordi at, altså, der er rigtig mange ting her, som jeg slet ikke aner, hvad er. Men der står mange uhyrlige væsener herhjemme i porten. Kentaurer,
stamper i stallen og dobbeltgestaltede cylager, giamer, briareus 100 hænder og slangen fra sumpen i lærne, væsener rædselsfuldt, chimerer med ild ud af gabet og fæle gorgoner og ægle af harpyer, trækroppe skyggen. Så ja, altså det er bare fordi, at altså det her stykke, jeg synes det er sådan lidt svært at forstå, fordi at der er en masse sådan navne på de her forskellige væsener, som man ikke rigtig kan forstå. Og, så jeg synes det er lidt træls, når man i hvert fald skal danne sig sådan det her billede af, hvordan de her væsener ser ud. Så ja, altså hvis man lige så et billede af dem, så tror jeg, det vil danne sådan lidt mere, et lidt bedre fængende sådan indtryk på en i hvert fald. Men det var i hvert fald det, jeg havde hele. Håber du har en god dag.